Så bær over med mig, hvis det ikke lige går. Jeg mangler noget media. Luk lige det der, og lad være med at klikke. Luk. Helt. Jeg mangler nogle medier. Så går jeg herop. Jeg vil godt have en title, audio, voiceover, hvor jeg kan sidde og lave en voiceover i øvrigt. Men jeg vil have noget mere medie, så skal jeg så lige huske, hvor det er henne. Det kan jeg så finde, hvor henne. Dokumenter. Jeg har lavet en, der hedder Lommefilm, tror jeg. H-I-K-L-M-N. H-I-K-L. Lommefilm. Så har jeg Seneca her. Så siger jeg add. Så har jeg ham her. Så tager jeg ham herop. Så kan I se, at jeg har lavet en PNG 24. Måske kan man også bruge en PSD-fil. Men det der med Save for Web, der laver det om til en PNG 24, fordi den indeholder transparens. Altså den har en alfa-kanal. Så jeg kan bare få det ind, jeg har valgt. Og jeg kan også jo også overblænde og gøre ting med opaciteten, altså gennemsigtigheden herinde. Det er mere, hvad fanden skal jeg bruge det til? Det kan godt være, at I finder på et eller andet tidspunkt, at der skal være noget. Det er så et stillbillede, men det kan også være alt muligt andet. Jeg vil have en over. Jeg har ude på K-drevet, herude, lommefilm, råklip. Der har jeg 3 klip af de her, jeg har vist her. Så hvis man vil øve sig lidt, så kan man bare hente dem, og så prøve at lave den første klip, bare sådan håndværksmæssigt. Hvordan er det virker? Jeg skal ikke bruge det til noget alligevel. Hvordan virker det? Okay. Godt.